En af de vigtigste ting, når du skal have styr på din økonomi, det er at lægge et budget. Med budgettet, der finder du ud af, hvad der kommer ind på kontoen, hvad du skal bruge, og hvad du har tilbage til dig selv efter det. Hvis du har styr på de tre ting, så er du et rigtig langt skridt på vejen til at have styr på din økonomi. Det du gør, når du lægger dit budget, det er at finde ud af, hvad dine indtægter er. Hvad kommer der ind på kontoen? Hvad tjener du? Så finder du ud af, hvad dine faste udgifter er. Alle de ting, der skal betales. Din husleje, vand, varme, el, mad og sådan nogle ting. Alle de ting, du skal betale. Så tager du dine faste udgifter og trækker dem fra dine indtægter. Det du ender med efter det er de penge, du har til forbrug. Det er dit rådighedsbeløb. Det er en rigtig god idé at tage en lille del af sit rådighedsbeløb og spare det op hver måned, så man har nogle penge til uforudsete udgifter, hvis din cykel går i stykker eller et eller andet. Der findes rigtig mange gode budgetskabeloner ude på nettet, for eksempel på Råd til Penge. Så prøv at downloade en af dem, sæt dig ned, lav dit budget og find ud af, hvad kommer der ind på kontoen, hvad skal jeg bruge, hvad har jeg tilbage til mig selv efter det. Så er du et godt stykke på vejen.